Fordi det var lige gået op for dem hjemme. Det er godt, Peter. Det var samtidig også. Altså, der er jo også en hverdag, der skal passes. Ja. Ja. Sådan er det jo. Det er nemlig det, ja. Så savner jeg. Jeg kan godt være, at du begynder at savne nogle venner. Så får du besøg af en. Nå, Jytte, det skylder Eller i vinter. Og så kommer hun her hjem. 225 fra vores fødselsdag, og vi skal mødes i Odense. Ja, det er. Men der står skilt, at... Det ser sgu ikke, men det er kedeligt. Jamen altså, det tager så lang tid at nå frem til. Nej, den skal jeg altså gå ind og se. Snakker jeg om Avatar? Nej. Nej, så hvad, Peter? Vi skal weekend, kan så. Men Avatar, den er også god. Ja, det hørte jeg. Ikke så god som Kost, har jeg hørt. Jo. Mathias og Avine var vilde med Avatar. Ja, den er Jeg fed. passede af dem, Du må give dig ind og se den. Det synes jeg. Den er hammergod. Men det er jo en speciel univers. Ja. Det er fint. Ej, den her Babylon, den synes jeg skal se. Okay. Det er 3 timer. Ja, men det virker ikke som 3 timer. Jeg har hørt en mand, der er oppe og slås med en slange og sådan noget. Virkelig noget, der er ikke noget sammenhæng i det og sådan noget. Ej, det er i hvert fald. Nej, jo, det er. Det er vildt sjovt. Den er altså både sjov og... Vild Babylon. Ja, vildt skør. Så ligesom i Skørendal eller det der stand-up eller hvad? Den er bare overraskende. Og sjov. Og der sker bare noget hele tiden. Fuldstændig. Skål! Skål! Hvad med min skud så? Den er vildt lækkert. Der går jo så længe inden vi skal skåle igen, jo. En hel måned. Ja. Lidt mere. Så skal Virkelig frem fattig. Altså, der er nogen, der er mere ramt. Altså, Ja. som faktisk er svært ved at få penge til mad. Ja. Det er brugt. The next day. Good afternoon, guys. Ako, babalot ng gift. Bibigay ko sa dating landlord ko. Ito siya. Yung gift ko na, yung Santorini sa Greece. Ako, ito. And, itong perfume na YSL. Driving and going to Bell Hotel Restaurant, yung well-known na hotel dito. Yachting Bell Hotel. Yachting Bell Hotel. Kasi meron siyang meron siyang serye. Is that serye? Yung Bell Hotel na Pelm? Nej. Is that Pelm? No. Before the Bell Hotel, the movie. Nej. What is it then? Der er mange badehoteller i Danmark. Yeah, the name, right? Yachting Bell Hotel. Yeah. Det er ikke noget med det at gøre. Nakita ko. Okay. So, hindi pala yun. Pero, Bell Hotel, parang merong, serye na ginawa, yung kapangalan lang, pero walang connection dyan pala.
And then, imit namin yung dati kong landlord sa Copenhagen kasi birthday niya. Kasi celebrate siya ng birthday dito sa Isbia. So, nag-drive pa siya. Actually, nakita, I saw today, he posted in Facebook, he's driving to Flensborg. He's been in Flensborg. Yan. Jan. Yeah? Nå. Because, what you can call it, he wrote in Facebook about Inkubs. Altså det normale, ja. Så han var i Flensborg. Jamen, jeg har også været i Flensborg. Okay. Men det er faktisk klokken 1, tror jeg. Hvad med dig? Ja, det var samtidig. Nå, her er Men ikke jeg var noget i Harris lige. Jeg var ikke nede i Flensborg. Okay. Så jeg kan huske der, hvor vi handler, hvor den der havn, eller hvad skal man sige? Ja. Der. We have took pictures there, right? Ja. Yeah. Så Det er magkikita jo der, kami. jeg var. Yeah. Matagal na kami hindi nakita. I think, how many years we're not see each other, Mons? Yan. Hva? How many years we have been seen each other with Yan? 3 years, I think, right? More than? Ja. Because it's Corona time also. Ja, det er nok rigtigt. Yeah. Hi sis, what's up? Sis, no? She cannot hear us. Easy. So yung dalawa ay si Ina at si Paulo, pupunta sila doon sa Nornevel kasi doon sila sa girlfriend ni Paulo mag-dinner, pero sunduin namin siya mamaya. We don't know what time kami matatapos. And then meron kasi akong extra work sa daycare center, and nag-stop ako kanina kasi conflict siya. Dahil minsan pag may nakita akong night shift sa sa mga nursing home, hindi ko siya makuha dahil sa conflict yung time. Kasi 1 hour and 45 minutes lang siya. So, yun. Nag-stop ako today. So, kasama ko nagdala ng susi doon. Kasi meron temporary doon na mag-work ngayon. Ano kasi, conflict siya masyado. Okay naman sana, pero parang di na ako sanay mag-vacuum lagi. So guys, see you later. Toilet. Hvad? Ja. Pejsestuen. Pejsestuen. En pejs. Ganda, no? It's my first time to be here. Never been here, Mos. Yeah, nej. Jo. Hvem? Måske den anden, Mos. Jeg har været her så mange gange med firmaer og alt muligt. Det har jeg aldrig Jeg været tænker her. på, at vi har været her engang. Nej. For firmaer har haft arrangementer herude. Nej, det har vi nok ikke været med os. Vi har været ude og få... Fire mor.
så. Goddag. Kan jeg hjælpe jer to? Jamen, der skal sidde en herinde. Vi bor 44. Hvad så selv det er henne. Ja, det er inde i på den anden side. Åh, Inde i brasseriet. Okay. Ja, så er jeg gået forkert. Jamen, det gør ikke noget. Jeg kan vise dig, hvor Skal vi få en med? asan si Kimberly? Where Kimberly, ano? Jamen, vi sidder derinde. der sidder en her. Jeg ved ikke, om det er... Det er ikke helt galt. Det er ikke helt galt. Nej, det var altid noget. Nej. Men den, Jan. Det var sgu hyggeligt. Hvorfor kommer I kun to? Tillykke. Long til Zealand, ja. Ja, Det er ned. min søster. Lille søster. Hej lille søster. Sit down. Enjoy. Rose. Rose is here. Ja. He's coming. The toilet is just in the door. No, it's not there. It's private. No, that was toilets. No, see, because I asked the personal. Where is the toilet? Here and there. It's the guest. Sino kinagpapata na? Sa babae. Ito ko nag-toilet. Personal yon. Na toilet. Hey, this is my right. Er det din egen, eller hvad? Yeah, yeah. Okay. I have this now for 7 years. Mm. But I never drive it anybody else. So we missing one more right. And it's filled up with a lot of things now. Yeah, The trunk and I- everything there. You know, also my car, it's something there. And I was down and pick up beer and everything there. Yeah. So we see you tomorrow. Yeah, we says, Have a thank good you. day. Yeah, Yeah. and happy Yeah, birthday. thank you for today. Yeah, it was nice to see you. Ja, hej Jan. Godt, Ben. I to får lige aftalt i morgen. Vi Hvornår? ringer, når jeg har spist frokost, så Ja, sender jeg en besked til dig. ja. Ja. Og så Okay. bare pas på. Ja. Godt. Hej, hej. Hej hej. Hej. Selv tak.